God morgen. Jeg står lige lidt i læ her på grund af læbillet. Så jeg lige går lidt længere frem, så er der er vind i hovedet i dag. Velkommen til Storåen. Laksetur nummer 5 i år. Kunne det være? Jeg trænger simpelthen så meget til at mærke noget flex. Og jeg trænger til at få indviet min nye Space spindestang. Det er ikke lykkedes endnu. Men nu får den et skud mere. Monsen er ikke helt super frisk. Røv, hammerne er forkølet. Men det skal vel bare fiskes væk. Frem med netposen. Ned til åen og se hvad der kan ske. Knæk og bræk. Så er jeg i gang. Jeg har lige fået tilsendt nogle nye FC spindere. 4 styk. Den jeg godt kan lide at gå med. Sort gul med messing. 20 gram. Og ved I hvad? Der skal faktisk stå en laks lige her. Surprise. Jeg vil sige, det er da ikke sikkert, man får noget. Det er klart. Men i dag, det vil jeg sgu seriøst kalde godt laksevejr. Der kommer skyer, der kommer sol, skiftevis. Det var godt, at jeg tog mine solbriller med. Jeg skal simpelthen stå en laks på bagsiden af det her strøm her. Så det kan få den til at dreje rigtig rundt, den her. Jeg lige kan komme ind i snuden af den her. Det kunne være så fedt, som nogen, der er nogen, der har set. Jeg ser simpelthen laksen tage spinderen. Lige her, hvor jeg står nu her, der er læg. Det er heldigt nok. Dammen her, her er bæveren været. Fuldstændig har man en gren over derovre. Her, der er en væltet træ. Prøv at se. Jeg lavede det over her. Det var helt frisk, da jeg var her sidst. Det er sat nogle tænder, den har. Jeg har også en idé om, at bæveren den bor herovre. I alt det, der ligger derovre. Jeg ser, det ligger op på land derovre. Det tror jeg, det er, når den har slæbt til huse. Nå, kom så med den laks i det bagvand der. De der FC-spindere, de starter bare op med det samme. Det er pissefedt. Jeg kunne tænke mig at se en bæver. Sådan en, jeg skulle aldrig set. Det er fucking løgn, mand. Så kaster jeg op i grenen. Så stopper grenen snøren. Smæk, siger, så springer forfangen. Satan, tag det! Hvordan helvede kan det lade sig gøre? Farvel 90 kroner endnu en gang. Fuck noget lort. Nu er jeg sur. Det er satme utroligt. Så springer den en 0,40 forfangsline. Det er dæven nemlig for uheldigt, mand. Hæft noget lort. Ja, kun lidt ej. Nye spinder på. Hold da kæft. Forfra. Repeat. Håber jeg fandme ikke, jeg mister flere i dag. Jeg købte lige 4 FC-spinder med Porto. 405 kroner. Yep. Det er ikke billigt, men det er kvalitet. Men hvis man smider 2-3 stykker væk på hver tur, plus brændstof, plus. Så. Men jeg er godt nok målløs over den måde, det skete på. Det må jeg sgu nok sige. Så det er det, når man lige har mistet en med det samme, så er man sagen så bange for at kaste over på den anden side. Så man ikke lyst til at
kunsten efter, to minutter efter. Ja, på med solbrillen. Sådan, satan, det blæser. Kom så, Per. Find så den laks. Halløj. Strømmen går. Shit. Skulle der så ikke stå en laks der? Det fandme, der går nok langt ned til åen her. Jeg synes bare... Ja. Baby, make the blue jeans talk. Jeg tænker, om jeg kan... hvad skal man sige? Speed det en lille smule op, når jeg går. Den danske sommer. Nå nej, det er kun forår. Satan da. Åh, nu er de irriterende. Jeg er simpelthen helt gennemblødt, mand. Og jeg er så forkølet, mand, i forvejen. Og det her, det er der slet ingen varme i overhovedet. Fuck, mand. Kom nu med den laks, jeg kan gå op og slap lidt af oppe i bilen. Fuck, jeg er ude. Det var et sindssygt møgvejr, der kom. Simpelthen. Fuldstændig sindssygt møgvejr. Jeg har været ude på nakken og skulderen og på den ene arm. Og jeg var på brystkassen, og jeg var pisse ude. Fuck, det regner vejr, mand. Det skal fandme nemme vejr derude. Derude her. Godt, at jeg lige skal længere ud. Det ved jeg ikke. Fuck, man kører rundt her, strømmen. Der ligger en masse pil her. Det kan godt være, det er tilfældigt, de er drevet sammen. Jeg tror, det er bæveren, der har været i gang med at bygge. Fuldstændig, se. Her er der også. Den der gnavet den over. Så har han lagt sådan hernede, sådan 5-6 pind. Det er vildt. Så den her, fordi den lige kan bygge det op her, fordi der er det her læb af siven. Så har han løbet hen og hentet pil. Man kan godt se, der går sådan en sti ned her. Nu kommer han slæben der. Det er sat, man. Hisse fætter. Nu kommer jeg lidt i tvivl, men altså... Man kan jo se, der er en sti hernede, rundt der. Pilen, de ligger dernede.
Hvem fanden skulle gå og skære dem af smine i åen? Men jeg må da indrømme, at lige præcis det her, det er sgu da savet over. Men så er det alligevel ikke. Det er jo sådan at hakke godt noget. Og hvorfor fanden skulle der være nogen, der går og saver herude og smiger halvdelen af den her bus ned i åen? Så er det simpelthen bæveren, der har været i gang igen her. Og så er den bare knæver sådan en over. Den tror jeg sgu, den kommer til at volde problemer på sigt. The Beaver. Sindssygt. Nå. Jeg har jo sådan set en aftale med en laks lige her. Bare lige se. Det er sådan noget bagvand, der kører helt rundt. Jeg skal helt herop. Nej. Jeg skal længere herhen. Det ser fedt ud her, men det er svært at fiske, synes jeg, på det her dybe bagvand, der bare kører rundt der. Herop tænker jeg, at jeg kunne godt komme helt ned her. Jeg kan godt stå en der i udgangen derovre. Altså, derovre. Lige præcis. Kom så med den. Så har jeg fyldt min net op med, der er en overmedås af en rejebøtte vær og en hårsavet juicekarton flasker, plastikflasker på underbukser, som brugte en klud. Så er der lige en skærm for en kross, og den er selvfølgelig drevet hertil. Men det andet, det er nogen, der går her og hakker over med en hak. Men så tager de en ovenbødt med hjem og alle de pis der. Mærk den ud. Så mister man bare, jeg ved satme ikke hvor meget der. Det er rigtig meget lignende, jeg mister. Fordi den har tre ender. Det er fantastisk. Man bliver så glad for sin pony. Så prøv lige at se her. Hvad hører vi? Det er jo en ene klump. Så skal jeg jo fat i den klump med spinneren på. Nå, okay. Jeg troede fandme, at den var her. Det er så her. Det er så her på stangen. Op. Så er det her. Jeg skal lige huske, det er en dyr lige 2 kroner meteren. Jaha. Nå. Det er satme godt nok tæt på, at jeg siger, det var det for i dag. Så kommer vi ind til spinner og forfangsline. Hvad er der derhenne? 20 meter. Gange 2 kroner. 2. 40 kroner han har for her. Yeah. Skønt. Nå, det er jo ikke for at have nej-hat på, men det går jo ikke sådan specielt godt for Mogensen lige nu. Det gør det sandt, ikke?